tror, hun bliver 43 år, ikke også? Er du klar? Hurra! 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 Du er kun 3 også. Hurra! Jeg skal være med. Hurra! Så tager vi 10 gange, kan vi det? Eller sådan noget. Hurra! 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 Og så er det nummer 43. Hurra! Sig til lykke på fødselsdagen! Husk sig til lykke på